det, så skal vi lige vælge et havnavn. Adgangskode. Havnavn. Nu tager jeg lige navnet. Og på folk. Så tager jeg lige navnet. Svine. Flot. Simpelthen, det kan man godt hedde. Nu vælger du en adgangskode. Og så kopierer vi den lige. Og så skruer vi den. Aha. Nu skal vi vælge en e-mail. Vi smadrer dig i morgen. Svin. Blag. Okay, go. Dag. Godmorgen. Juni. Nej, ikke juni. Det er februar. Januar. Epic fail. 1990. Næsten færdig fortsat. Hov. De to koder er ikke ens. Prøver vi igen. Sådan der. Nu har jeg nogle koder, jeg kan huske. Op. Aha. Nu skal vi vælge et look. Den her nice mand. Han er gøren. Han er fandme nice mand. Ham kan jeg godt lide. Kramit. Jeg er arkitekt. Prøv at sige sådan. Ja. Der er lidt en søgfarve. Hov. Det var den bedste forkerte koder. Science. Sorter. Sådan der, mænder. Hov. Nu skal vi jo. Fuck, det er nice, det der, mand. Vel. Og så går den ind på hotel. Det skal vi slet ikke gøre. Ud af det. Godt. Det er sådan, det ser ud. Nu vil vi gerne have nogle krabbemønter. Så simpelthen for at have krabbemønter, skal jeg se, der er faktisk, hvordan man hacker krabbemønter. Send harbo til 1230. Og så venter harbo OK til 1230. Og så får du hakke møntekode. Og den indtaster du her, og så lige hakke 6 harpemønter. Og så, det kan du gøre mange gange, rigtig mange gange. Og så får du rigtig mange mønter. Hej, jeg håber du nyder det.